Yes. Jeg vil fortælle jer lidt om læring. Hvad er læring, og hvornår, hvor og hvordan finder den sted? Hvis vi tager udgangspunkt i, at der er 2 former for læring, så snakker vi om den bevidste læring og den ubevidste læring. Den bevidste læring er den, som finder sted i et klasserum, som er konkret, som er, når vi for eksempel lærer at læse, eller skrive, eller løse en ligning, eller oversætte fra et sprog til et andet. Den ubevidste læring er den, hvor vi ikke tænker over, at vi lærer noget. Det er for eksempel, når vi som børn, babyer, lærer at kravle, fordi vi instinktivt har brug for at skulle kunne bevæge os fra et sted til et andet, eller når vi for eksempel lærer at spise ved at tage gaflen fra hånd til mund. Ole Vedfeldt, han taler om noget, som hedder den ubevidste intelligens, og skriver om det, citat. Vi ubevidst kan lære både forståelsesmæssige og følelsesmæssige oplevelser i hukommelsen over længere tidsrum, og at den ubevidste optagelse af information er langt hurtigere og mere omfattende end den bevidste. Det er umiddelbart rystende for den sunde fornuft, fordi det antyder, at vort jeg og bevidstheden er som en lille båd på et gigantisk ocean af ubevidst information. Hvis vi siger, at det er rigtigt, at der er så meget ubevidst viden derude, som vi ikke er bevidste om, så vil det altså sige, at når børnene er for eksempel ude på internettet, så er der en helt bestemt kanal, som åbner sig i forhold til det at lære noget. For de kan så meget derude, som vi ikke kan. Og det er fordi, vi er bevidste omkring det, som vi gerne vil lære derude. Og det tror jeg er rigtig vigtigt i forhold til det. Så hvis man snakker om det i forhold til vores problemstilling, som er, hvordan vi som lærere skal kunne undervise dem, som er langt mere kompetente inden for det, end vi er, så er det oplagt at have et fokus, om ikke andet, på den ubevidste læring og den bevidste. Fordi at vi ved at kende til det, kan gøre dem opmærksom på at være bevidste.